Voksne, der har været udsat for incest i deres barndom, har det ofte svært. De har sjældent nogen at tale med om oplevelserne og rammes, ligesom børn, af både angst, søvnforstyrrelser og andre psykiske lidelser. Så nu starter en kvinde fra Viborg et refugium for incestramte voksne. Her på en gammel skole i Kjellerup ved Viborg åbner Eva Carlsen et refugium for voksne, der har været udsat for incest, da de var børn. Her kan de komme for at slappe af, snakke og få et tiltrængt pusterum. Og så har vi en dejlig stue her, hvor der er også plads til tv-hygge og sidde foran pejsen eller have en hyggelig samtale. Hun blev selv misbrugt af sin mors onkel, som nu er død. Og hun var udsat for incest fra 6-årsalderen til hun var 16 år gammel. Jamen, det har varet hele mit liv. Jeg er 41 år i dag, og jeg har gået til alverdens behandlinger, både psykologer, psykoanalytikere og alternativ behandler, og jeg har også arbejdet med det fagligt. Men jeg har ikke fundet noget, der har været fyldestgørende i behandlingsform, der har kunne helbrede mig, hvis man kan sige sådan, eller hele mig. Eva Carlsen har levet et liv med søvnproblemer, spiseforstyrrelser og angst. Traumerne fra barndommen har påvirket hele hendes voksne liv. Jeg har ment, der har manglet behandling. Jeg har ment, der har manglet et overnatningssted, hvor misbrugte i krise kunne komme hen og sove. Hvis det nu lige var kommet op til overfladen, hvad man blev misbrugt. Hvis man havde været igennem en retssag mod sin krænker, så kunne det være rigtig rart at komme hen et sted. Og det er derfor, jeg har lavet det her. Behandlingstilbudene, der findes, er ifølge støttecentrene rundt om i landet meget begrænsede. Og de grupper, der er, har meget lange ventelister. Det er i hvert fald min erfaring, at ventetiden til gruppeterapeutisk behandling ofte kan være 6 til 8 til 12 måneders ventetid, før folk kan komme i sådan en behandling. Refugiet åbner på fredag, og de har indtil videre kun tilknyttet frivillig arbejdskraft. Hvis der bliver rift om pladserne på refugiet, så har de plads til at indrette og endda bygge flere værelser til,